Så jamen, Kurt Damgaard, du er jo primus motor i det her med udsætning af skrubbeyngel i fjorden. Hvordan startede det egentlig? Inspirationen den fik jeg ved DTU Aqua, hvor at, jeg var inde og se, hvad der har været udsendt af fladfisker i yngel igennem tiderne. Og der erfarede jeg, at Vejlefjord var der blevet udsendt i stedet mellem 100 og 130 stykke fladfisk, og kunne konstatere, at der var ikke så meget som én fisk udsendt i Horsensfjord. Og så tænkte jeg, det må jeg have lavet om på. Og der kontaktede jeg så nogen på byrådet, om de ville være med på vognen. Og det ville de meget gerne. Og så gik det lige så stille og roligt i gang. Ham jeg kontaktede allerførst, det var Mads Christoffersen fra DTU Aqua i Silkeborg, som står faktisk på det der her fladfiske udsætning. Okay. Ja, og så kom Jan ind i billedet. Og vi havde et godt møde, synes du ikke det? Jo, det var december 18, vel? Lige nøjagtigt, hvor at, vi var sammen med en biolog fra Horsens Kommune. Plus, vi var 7-8 mand. Ja, noget af den stil der, ja. Og der startede det så. Og, men jeg skulle have nogen til at fange de der kære skrubber. Fordi at, jeg fangede dem på, jeg havde jo ikke garn på det tidspunkt. Det har jeg nu. Men jeg fangede dem på stang, dem jeg fangede. Men så havde jeg den her Benjamin, som gerne skulle have været her i dag, som var med til at fange sammen med Per her. Skivet ligger hernede bagved, hvor at det så småt startede. Men det viser sig jo, hvor få skrubber der er i Horsens Fjord. For Per, hvor lang tid tog det op at fange de der 9-10 skrubber? 3 måneder. Ja, omkring 3 måneder for at fange. For at fange 9 skrupper. Her ser vi så skrubbeynglen ankomme. De er blevet udklækket på øen Venø i Limfjorden. Der er en udklækningsanstalt. Og resultatet det blev lidt bedre end vi først antog. Det blev 10.800, lidt over 10.800. Små yngel er cirka mellem 3 og 5 cm i længden. De står i et kar der med indbygget ildanlæg, da de skal have tilført ilt hele tiden for at overleve køreturen fra Limfjorden herned. Det var godt 2 timer, det tog for ham at køre herned. Men det så ud til, at de alle sammen havde det godt. Han har været løske. Der er meget forskel på den, hva'? Ja. Vi sætter den ind i Hallup, og så rundt ved Vorsø, over på den her side. Og vi andre vidste, og I sejler over på den anden side. Ja. Så kan du følge vand i den, og sammen med nogle fisker. Så er vi klar til afgang fra sundet. Vi har nu fået alle fiskene, lader dem mor i 2 joller. Og den anden jolle, den skal sejle langs nordsiden ud til cirka Vorsø og sætte ud. Og vi andre, vi skal over til Boller og sætte ud mod Visholt. Her er Jan i færd med at ilte vandet. Det skulle gøres under hele turen, indtil sidste fisk var sat ud.
Ja, så er vi ved at være ved vej senere. Det vi ser her, det er Dysbjerg ved Bisholt, og det var der, vi skulle stoppe med udsætningen. Og de andre to, Jimmy Christensen og Ole Flensted, er også færdige med deres udsætning på nordsiden over ved Hallerup og eller Vorsø. Ja, vi fandt lige alt der, hvor der var flest ålekraver, der fører vi lige dem. Vi skal ikke gå sulten i seng i aften. Nej. Så kan vi ellers sejle hjemme igen efter valgudført arbejde. Vi blev færdige med at sætte alle fisken ud. Der var 10.800, og de er fordelt fra Boller til Bisholt ude ved Dysbjerg, og på nordsiden er det omkring Hallerup og Vorsø. Så nu er vi endelig færdige, nu kan vi nyde det gode vejr i den sidste aftensol. Så nu er vi på vej hjem til sundet igen. Jeg håber, vi kan vende tilbage til næste år. Folkene bag projektet her har planer om de næste 2 år at fortsætte med udsætning af skrubberyngel, så jeg håber, vi ses igen.